Helle. Hej Bubber. Jeg står her og venter på dig. Ja, men nu skal vi hygge os lidt. Nu kigger jeg lige lidt på dig, men det er fordi, jeg har jo ikke set, ligesom kan man sige, der er så ligesom tight før. Nej, det er rigtigt. Det må jeg nok sige. Må jeg røre ved dig? Ja. Hold da op, nogle bamser. Men jeg synes, vi skal gå i gang med dig. Jo, men er det er jo en kropsanalyse af dig, det her. Det er jo ikke af mig. Nej, nu skal du leve som bodybuilder for en dag, ikke? Så nu smid trøjen, så kigger jeg på dig, og så skal jeg fortælle dig, hvad du skal arbejde med. Jeg mener for at det. få en krop i balance. Ja. Altså, så vil jeg bare sige med det samme der. Altså, jeg er jo lidt... jeg har fået her på det sidste en lille vom. Jamen, det er jo det, vi skal arbejde med. Det er jo derfor, hvis folk ikke kommer til mig, så kommer de ligesom og siger, at de har nogle mål, ikke? Altså, der er for meget... prøv lige at se, hvor meget der er til fat i her. Det er ikke godt, vel? Altså, Nej. det er jo nærmest pinligt. Synes du det? Ja, det skal vi have gjort noget ved det der. Er det det, der hedder... Er det rent fedt? Det er simpelthen bildæk. Så synes jeg også, du skal bygge lidt mere på skuldrene, for ligesom at få lidt mere runding på. Og det samme med, at du måske også kan komme lidt mere arme. Jamen, de er der jo, ikke?